Hej alle sammen og velkommen tilbage til kanalen. I dag skal jeg lige lave en lille bitte hurtig Ask Me, fordi der ikke kom så mange spørgsmål. Men jeg vil da bare hoppe ud i det og se, hvordan spørgsmålene kommer til at gå. Okay, jeg læser første spørgsmål op nu. Hvordan er det at gå i 4. klasse? Nu, til jer, der ikke ved det, så går jeg i 4. klasse, og jeg fylder snart 11 år. Der lige går 2 måneder til. Og jeg laver selvfølgelig lige noget information, når det er, jeg fylder 11. Men jeg går i 4. klasse, og jeg synes bare, det er super duper at gå i 4. klasse. Jeg synes, I skulle prøve det, hvis I gør det. Næste spørgsmål. Hvordan er det både at gå i 4. klasse og lige være startet på YouTube? Okay, nu er jeg ikke lige startet på YouTube, men jeg tror, det her er den 5. video, jeg lægger ud. Men jeg synes, det er mega fedt. Jeg er glad for det. Så er der en her, der hedder Crispy Chicken. Personen spørger mig, hvilken måde vil du helst dø på, hvis du skulle dø nu? Så vil jeg nok dø på en eller anden hurtig måde, som at blive hugget over en økse eller sådan noget. Fordi så, det går hurtigt, og du når næsten ikke at mærke noget. Og så spørger personen igen, hvad hedder den store, brændende, lysende, store, gule, runde ting på himlen hver eneste dag? Der er på himlen hver eneste dag. Jeg ved, det er et eller andet mærkeligt, men jeg siger, det er solen. Det kan ikke selv være mærkeligt eller noget. Fordi jeg kender sådan nogle spørgsmål. Det er bare sådan noget. Nå, men jeg siger solen. Og det var det sidste spørgsmål. Jeg ved godt, der ikke var så mange, men jeg laver selvfølgelig en Ask Me nummer 2, hvis der kommer nok spørgsmål ned i kommentarfeltet. Men det hælder for mange for lidt spørgsmål i hvert fald. Og så må vi bare ses i en af de andre videoer. Farvel.